Hvilken farve har du? Det gule og det sort. Okay. Men hvad er forskellen med farver? Jeg fatter det ikke. Jeg tror, at den, der hedder Adept, den kan man vist kun få i Lighthouse, og den er sort. Okay, så farve betyder en ting. Det betyder, at hvis du får det Adept, altså det er kun det ord, der sidder ved siden af, så du har fået det for Lighthouse. Men hvis du får en for Trials, der uden det der Adept, så det er bare det samme pistol. Er det ikke det samme, det der perks er alt muligt? Okay. Jeg tror nok, det er det samme. Okay. Alle perks er den samme omtrent den sidste. Okay, så det er bare farve Pacific. Det er lame. Der er et eller andet galt med deres matchmaking igen. Der har det allerede vist fra starten af fra i går. Altså, jeg kom ind i kampen, der var kun 3-5. Altså, helt ærligt. Tror vi skal seriøst vente det kamp her. Og så alle de 5, der var 4, der har råber og hvad hedder det, dårlige forbindelser. Hele kampen. Okay. Så det har det. Det ved man godt, det er et eller andet game med det her matchmaking. Og det duer sgu ikke. Men altså, det blev ved med at sige, vi går det lidt bedre for jer og for dem, der spiller, og matchmaker er muligt. Altså, det gør du ikke. Så lad være med lure. Dungeons. Switch det her auto rifle to. Den spillede jeg 3 mod 5 i går. Og hvorfor kommer den her ikke op i Trials, mand? Det ville være så fedt. Det er den der 4 mod 5. Hvor meget er vi? 5? Det er 5 og 5, tror jeg nok. Ja. Og så lige mellem kamp, så kom de andre 2. Skal vi low key der, det kan løbe an på mit næste på, mand. Ja, yes. Så er det også inde på det, hvor vi kom fra. Ja. Jeg synes, at jeg kan se den på det. Altså, nu løb der en eller anden foran og blev løbslig slagtet, mand.
knæ på HBM, og så fik han lige hen til den og tog den alligevel. Han tænkte, okay. God knæ, det der. Damn it. Oh, good shot, Jesus. Sort in. Så fik jeg det nummer 4 på plads der. Det var heldig. Best around. Og så fik jeg 2-5 også, for at give serious. Nå, nu er det level 3. Hvor er sådan en packet på level 3? Det har jeg fik allerede. Okay. Nu jeg er 4-10 end 4-2.000, ja. Så er det fint. Det var kun en